Basaja, det er en online markedsplads for køb og salg af kunsthåndværk og unika design. Det er en webportal, hvor mennesker fra hele Danmark mødes og deler deres begejstring for de produkter, de sidder og laver hjemme i stuerne selv. Man kan sige, at Basaja er et sted, hvor at man kan være sikker på, at man køber varer, der ikke er masseproduceret. Fordi alle vores medlemmer, de laver deres ting selv. Så derfor så gør det, at folk er meget interesserede i vores site, fordi at de finder ting der, som man ikke lige finder i andre steder. Altså for eksempel Magasin eller andre store magasiner. Altså man bliver medlem ved, at man opretter en profil, ligesom hvis man opretter en feed på dating. Så kan man skrive lidt om sig selv, hvad det er for en slags kunstner man er, hvad det er man laver. Og så tager man billeder af sine produkter, som man opretter på sitet, der gør det muligt for købere at købe deres ting. Og vi har sådan et professionelt betalingssystem, der gør, at man faktisk kan betale med dankort, så det er sådan meget shop-minded. Vi kan sige, at ud over at man kan købe ting, så har vi også en meget kreativ proces inde på sitet for de kreative. Vi har også nogle konkurrencer, vi kalder designkonkurrencer, hvor vi giver nogle specifikke opgaver. Vi har blandt andet en konkurrence løbende nu, der hedder Kærlighed, hvor man kan bidrage med et produkt, alt efter hvad man laver. Nogle laver smykker, nogle laver puder, nogle laver glas. Og så, når konkurrencen er udløbet, så gør vi det til afstemning for alle, faktisk tilgængeligt på nettet, som kan gå ind og sige, jeg synes, det produkt er det bedste, og så vinder de så konkurrencen. Så fordelen ved at være medlem på Basaja, det er, at vi er et stort fællesskab for kunsthåndværkere. Så i stedet for, at man sidder derhjemme alene med sit eget site, og måske ikke bliver vist på internettet, fordi det er så stort, så kan man melde sig til os også, fordi vi laver fælles markedsføring, som gør, at det bliver nemmere for os at blive set og hørt. Vi har for eksempel været i Boligliv, fordi at det er rigtig interessant for køberne, at de skal gå et sted hen og finde alle de her unikke ting, i stedet for at finde forskellige steder på nettet. Jeg har valgt at blive medlem hos Basaja for at vise mine varer udadtil. Jeg har fuldtidsjob, så det er en rigtig god måde, og det er en nem måde for mig at få mine ting på nettet. Jeg har tasker og puder og kikseservietter, og det er meget unikke tasker, som jeg syr på bestilling. De er meget personlige, har deres eget særpræg, og man møder ikke en, der er magen til på gaden. Og jeg synes, det er rart at være med på Basaja, fordi at, man ved, at der er andre, der sætter pris på det arbejde, man lægger i det, man sidder og laver. Der er ikke noget med at prutte dem priserne. Folk ved, hvad det er værd, det man har lavet. Og det er dejligt at få den anerkendelse.